Fredagen min. På fredager efter job ligger Sara og shoppe. Det er yndlingsdagen hendes, fordi helgen nærmer sig. Hun går ofte til markedet i byen for at købe fersk frugt og grøntsager. Etterpå går hun nogle gange på café og nytter en kop kaffe, mens hun tænker over dagen. Om kvelden lader hun noget godt at spise og planlægger, hvad hun skal gøre i helgen. For Sara er fredag altid en dag for at slappe af og glæde sig til fritiden. Hun liker følelsen af, at arbejdsugen er over. Nogle gange ser hun en film eller snakker med vennerne sine. Fredag giver hende energi og godt humør for de kommende dage.